Nu skal vi møde nogle unge mennesker, der bestemt ikke spilder tiden, når de har fri. De kalder sig Youth Explorer, og de vil gøre en forskel i deres by, Hørsholm, til stor glæde for blandt andre byens plejehjemsbeboere. Altså, der har vi 6 kilo okseborg vendt i mel. Så har vi cirka 8 kilo kartofler, nogle persillerødder og nogle gulerødder. Klokken er 10 om morgenen, og Oscar Hannibal Højsten og hans venner er i gang med forberedelserne til aftens gourmetmiddag. En middag, der skal serveres for 40 ældre beboere på plejehjemmet Margrethelund. De unge mellem 16 og 19 år kalder sig for Youth Explorer og er aktivister i den gode sags tjeneste. Men det vender vi tilbage til, for først skal de unge lige købe det sidste ind til aftens menu. Selv samme madbutik demonstrerede Youth Explorer udenfor, da de i maj måned lagde sig døddrukne på vejen for at kritisere de voksnes alkoholforbrug. Youth Explorer har kun eksisteret siden marts, hvor fire unge startede gruppen for at sætte en ny dagsorden i kommunen. Hørsholm Kommunes sundhedsudvalg støttede hurtigt de unge med 50.000 kroner, og så var de unge ellers kørende med kameraudstyr, hjemmeside og egne plakater. Youth Explorer er hverken en klub eller en forening, men et forum, hvor alle unge kan mødes med gode idéer til, hvordan de kan ændre politikken i kommunen. De unge vil nemlig have mindre snak og mere handling. Og de er gode til at få hjælp til deres kampagner. For eksempel har de fået sponsoreret alt maden til aftens middag. Og så er kokken Oscar, der til daglig går på Rungsted Gymnasium, ved at have styr på menuen. Og så lad os bare komme afsted derhen og lave noget. Selvom aftenens gourmetkampagne kun kræver 8-10 unge, så har Youth Explorer mere end 400 unge frivillige tilknyttet. Det viste sig blandt andet, da de unge overklistrede Hørsholm Rådhus med plakater, der skulle gøre politikerne opmærksomme på, at en tredjedel af kommunens voksne drikker for meget. Men nu handler det om god mad til de ældre, og efter mange timers forberedelse kan Oscar præsentere forretten. Det, I skal til at spise, det er 2 kanapéer. En af dem, det er med en laksekrem, hvor det er laks rødt op med dild og creme fraise. Og den anden, det er serranoskinke rødt op med philadelphiaost. Den falder umiddelbart i god smag sammen med selskab fra de unge og kommunens politikere. Senere dukker endnu en ung op for at spille lidt musik. Men den unge musiker skal nok ikke regne med at hente mange nye fans fra plejehjemmet Margrethelund. Det er ikke noget for mig. Alt for højt. Det kan jeg ikke lide, men det kan du ikke regne med. Du kan ikke regne med min alder og musik. Altså, det er ikke mit nummer. Det er for gammelt. Heldigvis falder hovedretten. Og det er bøf bourguignon, som er en fransk gryderet. I en lidt bedre smag. Det er mørkt kød. Hvor mange kokkehuer vil du give den? 10. Og mens de unge slider i køkkenet, så undrer de ældre sig over, at der findes unge nu til dags, der vil arbejde frivilligt i den gode sags tjeneste. Hey, at de gider. Jeg synes, det er fantastisk. Ved I hvad, det synes jeg altså. Tænk, at de orker det. Ja, de gør det frivilligt. Ja, det tror man jo ikke engang på. Men de unge gider, og deres mange kampagner har allerede nu fået kommunen til at sikre dem endnu et halvt års støtte på 50.000 kroner. Også selvom kommunen i starten var nervøs for de unges kampagner og demonstrationer. Jo, man er jo altid bekymret over unge mennesker, men det må vi jo leve med. Jeg synes ikke, at der er grund til bekymring med det, vi har oplevet her. Jeg synes, det er rart, at der er kritik af de ting, vi gør. Så det er helt fint. Projektet i aften er til ære for kommunens ældre, men også de unge får noget ud at være en del af Youth Explorer. Jeg vil gerne bruge min fritid på det her, fordi jeg synes, det er hyggeligt. Vi har et godt fællesskab i vores arbejde. Og så er det også hyggeligt at komme ud og snakke med ældre mennesker, se hvordan de lever, hvordan de har det. Og det er en sund indstilling, mener de ældre på plejehjemmet Margrethelund. Sådan en gang imellem skal man ikke blive forfærdet over at komme til at tale med nogle af de gamle, for de er ikke så kedelige endda. Flere andre plejehjem har også haft besøg af de flinke unge mennesker i Youth Explorer.